ønsker med denne her CD at gentænke Carl Nielsens sange, så vi her har melodierne og musikken mere i fokus end tekst og sang. Det har virkelig været en fornøjelse at indspille den her CD, og vi har alle sammen glædet os til udgivelsen, og vi håber, at I vil tage rigtig godt imod den.